frem ad gården, kroppe, spænder måske en lille side til op en gang imellem, men man kan ellers jo med nogle rimelig frie bevægelser, hun mister sådan lige i takten, normaltvis et par gange. Og, men hun går fremad, og hun gør jo langt med mig, at hun går ben op, og det man så også står og glæder sig lidt over, som ekstra lørdommer, det er, at hun går og jo faktisk i en fin form, selvom hun sådan lige imellem sådan lige trækker lidt af på det, eller hvad man skal sige. Så det har været en fornøjelse, at vi glæder os til at se hende igen ude i stedet. Tak for det.